Vaskin Bredri, vi står her dagen efter, I har vundet 1-0 over FC Midtjylland. Hvordan er stemningen og fornemmelsen her 24 timer senere? Jamen, stemningen er god, som den skal være efter en sejr, men er måske en lille smule mere, fordi vi synes, vi fik en god sejr deroppe, og i forhold til, at vi ikke har vundet så lang tid op, så var det galt lidt ekstra. Og du kom jo selv på måltavlen. Hvad betyder det for dig at igen få sådan en matchvinderrolle? Jamen det betyder da meget. Der er en masse brester på mine skuldre, så det er jo dejligt at kunne indfri noget af det. Så det føles ikke så godt, men en sejr er en sejr, men selvfølgelig giver det da lidt ekstra, at man scorer i den. Og når man sådan lige kigger på dine mål og assist sådan de seneste på kampe, så ser det ud til, at du er inde i en god periode med, jeg tror, du har bidraget til 5-6 mål i de seneste tre kampe her, enten i form af mål og assist. Hvad tænker du om det selv? Jamen det er dejligt. Det er det, jeg ikke primært er med for, men det er en af de ting, man skal som angriber, det er i hvert fald score mål og skabe chancer og komme. Så de går ind lige nu, det er jo dejligt. Så hvis vi kigger 4-5 kampe tilbage, så var det lidt udtur, ikke? Så nu går det godt, så det skal man være glad for. Ja, du sagde jo selv før, at som angriber, så er der jo pres på en. Hvordan var det i starten af sæsonen? Fordi det var jo også noget, vi snakkede om i stemmerfordelen en gang imellem, det her med, at han mangler de målene. Var det noget, du også selv var frustreret over? Ikke frustreret over, fordi at jeg føler selv, at det var på vej. Jeg synes selv, at det har været lige ved næsten. Selvfølgelig har der været en eller to situationer, jeg føler selv, når jeg ser video efter, at jeg skal gøre bedre. Men så synes jeg også, der har været en eller to, hvor jeg har været lidt uheldig, hvor den normalt går ind. Men alt i alt, så synes jeg, selvfølgelig tænker man lidt ekstra over det, men jeg gør det, som jeg altid har gjort, og bliver ved med det, og så håber jeg, at det går den rigtige vej, og det gør det lige nu. Og du har jo, jeg så også et andet interview, du har lavet efter kampen i går, at du har spillet stort set alle minutter hele den sæson her, og var jo også fast mand hele sidste sæson. Det virker til, at du er inde i en god periode i forhold til, at du før har døjet med nogle skader. Ja, helt klart. Det har været nok det største issue i min karriere. Det har været, at jeg har ikke haft mange skader, men de skader, jeg har haft, de har taget virkelig, virkelig lang tid. Og lige nu så ser det rigtig godt ud. Jeg har spillet samtlige minutter næsten, hvis du tager de sidste 10 væk i går. Ikke? Og så, ja, det har jeg gjort, siden jeg var her for snart 10 år siden. Ikke? Så det betyder virkelig meget for mig, og det er noget, jeg har arbejdet virkelig, virkelig hårdt på. Så det er bare dejligt. Og I møder jo så Horsens i næste spillerunde. De spiller i aften, så vi ved ikke lige, hvordan de kommer, men det er vel vigtigt for jer at bygge videre på den her sejr i går. Hvordan ser du frem til den kommende periode, der følger? Jo, helt klart. Det er nu, man kan et par sejre i træk, hvis man kan få det. Ikke? Det så kan man stikke lidt af, men jeg tror, vi skal passe på med at kigge lidt for langt frem, for det kan vi også se, hvor hurtigt det ændrer sig. Så man skal prøve at tage det, selvom det er lidt kedeligt, men prøve at tage en kamp ad gangen, for det tror jeg er det nemmeste lige nu, fordi ligaen er virkelig tæt, og der skal man tage en kamp ad gangen, og så få forhåbentlig den sejr på søndag, så luner det godt. Og i forhold til igen din egen rolle, du har spillet rigtig meget, til gengæld så har du haft nogle forskellige holdkammerater, der kom to nye angribere til, og der bliver skiftet lidt rundt. Hvad tænker du om den rokade og den situation, der er i angrebet, hvor du ligesom er fast mand, og så har du nogle forskellige nogen at spille med en gang imellem? Jamen jeg skal ikke brokke mig, jeg spiller, så det er jo ikke det, er ikke det. Men selvfølgelig, det kan alle sige, og det er ikke fordi, man skal lægge noget bag det, men selvfølgelig er det da bedst at spille med de samme, fordi det giver noget tryghed, og det giver nogle relationer, men sådan er det nogle gange. Vi skifter, der er skader, så du kunne også se i går, der er skader af folk på nye positioner, og dem, der kom ind, gjorde det virkelig godt, så vi skal ikke brokke os, vi skal bare spille, og så forhåbentlig få sejre.